Godmorgen. Ja, det er den 9. januar. Jeg har fødselsdag. Jeg synes ikke, jeg har fortjent det her vejr. Det er altså både gråt og trist. Men det er almindelig fredag. Mere eller mindre. Hvis jeg kan nå det, så skal jeg lave noget kage. Hvis ikke jeg kan, så nej. Nu skal jeg først have noget morgenmad, og så vil jeg redigere noget vlog. Nå. Jeg tror desværre, jeg bliver nødt til at droppe kagen til klassen i dag. Det kan være, at de køber nogle slikkepinde eller et eller andet til dem. Tidsnød. Eller retter, jeg gider ikke stress i dag. Jeg har halvanden time til, jeg sådan skal til at være aktiv her, ikke? Halv 11. Halv 12. Jo, halvanden time. Og det gider jeg simpelthen ikke bruge på stress, som jeg skulle bage en kage og alt muligt andet. Så jeg har fødselsdag. Det er min dag. Jeg går lige 10 minutter tidligere, så jeg kan smutte forbi brugsen og købe noget et eller andet. Så må de sgu være glade nok for det. Nu vil jeg sætte mig ned og slappe af i en time og lave ingenting. Fordi, ej, det er sadvat. Og så kan det, nu må vi se, hvad der sker senere i dag. Det er lidt kært. Jeg gav Folmer mad og relativt hurtigt, og nu sidder jeg ikke med ham. Så kom han over peb og skulle lige nus, før han kunne spise. Ja. Hvad Folmer? Hvad så? Okay, du vil slet ikke have mad, du vil bare nus. Han er altså vældig hyggelig. Han kommer også og sætter sig på en om natten, med alle sine 7 kilos tunghed. Det kan godt være lidt belastende. Jeg var lige på en vægt. Jeg er for første gang i... hvad? 6, 7 år? 8 år måske? Under 114 kilo. 113,9 i dag. Ja tak. Jeg har fået pakket alt og så videre i dag. I dag har jeg husket en strømforsyning til min computer, det glemte jeg i går. Det var det helvede. Så jeg skulle sidde på low power og lukke den og sådan noget, for at den ikke døde for strøm. Så ja. I god tid, så det er dejligt, men jeg vil videre. Så er der afgang. Okay, så fik jeg også købt noget slik til klassen. Nu skal jeg bare fange bus. Jeg er lige i gang med at se Sjøtministeriet fredags tale, mens jeg var til skole. Hold nu kæft, det er morsomt. Og lidt skræmmende, at vi har sådan en statsminister. Gå ind og se det, hvis du ikke har set det endnu. Sikkert lortevær, vi har i dag. Det er decideret elendigt. Jeg er med fange bus. De skal ned i byen. Og så skal jeg have lavet nogle bordreservationer. Og hold kæft, for det blæser. Så er jeg endelig kommet hjem. Jeg laver mig lige nogle toasties og hører noget Star Wars-bog. Og så kommer Karoline og Hugo hjem lige om lidt. Puk har en fødselsdag i dag. Og så skal vi have bestilt noget bord inde på en sushi-restaurant her i byen, hvor de har running sushi. Det er ikke verdens bedste sushi, men hvis man ved, hvor man skal vælge, så er det ret godt. Så, men først frokost. Åh gud, ja tak. Åh, yes. Og nu bipper mit komfur, fordi jeg har lagt en ost på det. Flot. Jeg vil høre, om jeg kan bestille et bord til kl. 18.30 i dag. Fantastisk. Hvad for noget? Hvilket navn er astronaut? ENO. Hvad siger du? ENO Rasmussen. ENO. Lige præcis. Godt. Vi ses i aften. Super duper. Jeg siger tusind tak. God arbejdsløst. Tak. Hej. Så er der bestilt bord til i aften. Jeg tror børnene går mok, når de ser det der running sushi. Altså jeg tror, de får svært ved at håndtere, at maden den bare kører forbi dem, og der er kage, og kage, og kage. Det bliver sjovt at se, hvad de siger til det. Jeg tror Hugo han kommer til at forede sig. Jeg tror også, Puk kommer til at forede sig i kage. Så det skal fandme nok blive sjovt. Nu har jeg lige en halv time, tre kvarter fra Karoline og Hugo hjemme. Puk hun er til et fødselsdag. Så jeg kan lige slappe lidt af. Min mor og min lillebror kommer om en halv time, sådan cirka. Min lillebror han sover herude i dag. Han skal arbejde i Aarhus i aften. Så det er super fedt for ham. Han har fået mulighed for at have 2 dage i køkken. Så penge er penge. Og ja, så får han lift af min mor, vil jeg tro. Sådan det til. Men anywho. Afslapning. Det er nu. Nå, så er der lagt plan. Der kom Karoline og Hugo ind ad døren. Vi skal ud og spise i dag, så vi skal pakke ned i døren, så vi kan snart. Nej, kage. Hey, mere kage. Det er kun godt. Jeg har også en kage. Det glemte jeg helt at lave. Nej.
Nå, anywho, vi skal på Soja 2 i dag og spise, så vi henter Puk direkte fra en fødselsdag og tager direkte derind. Hvad er der, Puk? Jeg har købt de nye Smarties. M&M's. Ah, M&M's. Det er med 65% chokolade i stedet for det helt lys. Jeg ved ikke, om jeg er blevet gammel nok til at spise mørk chokolade. Kun 33. Jeg tager stadig nogle Smarties. Ja, det må du gerne. Mikkel og min mor er lige kommet forbi. På kort visit. Mikkel har skal sove her i weekenden. Han har noget arbejde. Så ja, vi skal finde en nøgle til dig. Kan ja. Så du kan komme ind. Jeg er hjemme igen, selvom jetlag er hårdt. Det er til dig. Fantastisk. Det er til dig. Jeg elsker indpakningen. Jeg vil gerne lige have lov til at pointere, at den er nænsomt pakket ind i en brugt stiftsedende. Den er sådan en småsland, en sløjke. Kan vi gøre det igen? Earth is this. Ah! Salatbestik. Fedt. Awesome. Jeg synes, det er mye skåret. Nej. Det er ikke noget, jeg har købt. Det er lige underskåret. Det er jeg så nede med der. Super. Hvor så kan man blande salat. Hun er til fødselsdag. Fedt. Salat på stik. Awesome, eller to meget, meget store hårdgange. Vi ses. Lise, kom godt hjem. Mikkel, god arbejdslyst. Vi ses senere. Hej. Held og lykke med det der, Mikkel. Nu kæft, men jamen, i det mindste går ikke ud over mig længere, så det er altid noget. Bum. Hugo og mig er i gang med at gøre klar. Karoline er gået over for at hente Puk. Så skal vi mødes op med bussen lige om lidt. Jeg blev lidt trænere. Ikke meget. Det går nok beskidt hjemme. Hvad har du ellers i sko? Du har ikke noget, der passer. Jamen, du er nødt til at tage dem der på. Det er desværre de eneste der. Hugo havde på tro og love sagt, at han ikke ville tage sin sko med på legepladsen i dag. Hans nye, pænere sko. Og selvfølgelig har Hugo taget dem med på legepladsen. Fordi jeg synes, de var gode legepladssko. Jamen det er de ikke, Hugo, fordi du ødelægger dem, hvis du tager dem på legepladsen. Nu skal du tage dine sko på. Vi skal tage ud der. Hugo og mig kommer stadig. Det er ham, der er refleksstriben foran mig. Nu skal vi lige over mødes med Karoline og Puk ved bussen. Og ja, så er vi bare afsted. Nå, Puk og Karoline var der allerede. Hvor er der også? Så hurtigt, at vi kunne have taget den første. Vi så den lige komme, så tænkte vi, så er vi meget sent. Nej. Så sagde jeg mig heller, Hugo, far er der ikke, så må jeg heller lige tjekke tiden, så var det 17.30. Hold op. Så vi har bare været lynhurtige i vores bud. Det var dejligt. Vi fik købt en peruk og noget butterfly-værk til Puk til en klovnekostyme, og så har jeg fået mig et vantage dopper. Lene. Men der kan I finde sig. Hugo, kom. Hugo, hallo. Ind med dig. Nummer 1, nummer 2, nummer 3, nummer 4, nummer 5, nummer 6, nummer 7, nummer 8. Jeg tror, jeg opgiver at optage mere, fordi mad. Så vi ses om lidt. Og ja, den han stod og flamberede lige før. Det er mine, hovedsageligt. Der er et par af Hugos, eller så står Hugos der. Måltid er tydeligvis ikke over, når man er mæt. Måltid er over, når du hader dig selv. Jeg er bare en lille smule mæt, og jeg holder ikke op endnu. Vi fik spist. Lad os se, hvad vi skal. Så er det bedre end sidste gang. Kvaliteten er betydeligt gået op. Betydeligt bedre end sidste gang. Prisen det er 5,5. Det koster ikke særlig meget. Og børnene bliver mætte, og vi bliver mætte, så det er rigtig dejligt. Nu skal vi fange en bus. Så skal vi have børnene hjem. Så skal jeg klæde om og håbe på, at jeg bliver lidt mindre mæt. Og så skal jeg ind i byen igen. Masser af bustur i dag. Jeg er mæt med mæt på. Vi fik en stum kostyme til Puk i byen.
Puk. Puk vil gerne være kloven til fastelavn. Hugo står så sej ud. Karoline tager billeder. Og nu skal de i seng. Det er helt sikkert. Så er jeg småt klar til at tage ud og være ung med de unge. Karoline er den dejlige hustru, der tager sig af ungerne i morgen. Så ja, nu skal jeg ud og være ung, dum og fuld. Det bliver sjovt. Vi har ramt logo. Man bruger utrolig meget tid på at gå, når man er i byen nogle dage, åbenbart. Vi er på vej tilbage til G-bar for at se, om der skulle være kommet en mindre kø den her gang. Nu har vi lige drukket en pauseøl på Loco. Ja. Hvor er den der pølsevogn, den er? Derovre. Langt væk. Der ligger en bar, der ligger en grillbar lige ude sådan her. Det er rigtigt. Der er Tinas Grill, eller City Grill, eller hvad det nu er. Ja. Så går turen hjem. Hyggelig aften, men jeg er også færdig. Kors, så er jeg næsten hjemme. Det lykkedes mig ikke at blive fuld, men til gengæld så blev jeg rigtig, rigtig, rigtig træt. Så det skal blive godt at sove. Så jeg tror, det er alt herfra for i dag. Og vi ses i morgen. Og den her vlog bliver nok lidt forsinket, fordi klokken er 4:30. Så jeg kommer den undskyld lidt sent i seng. Formodentligvis også sent op, hvis jeg er lidt heldig.